Hej. Velkommen til Shane og Kreakassen. Jeg hedder Shane, og det her er Kreakassen. Det handler om innovation, og det er evnen til at finde på nye ting. Vi har tidligere bygget et mini kreaværksted ud af Kreakassen. Og her i værkstedet, der bor og regerer lille Ruskum Snusk. Sammen med sin makker, Lisbeth Arbejdsmyre. Og Ruskum Snusk, han er god til at finde på alt muligt mærkeligt og sjovt at lave. Og han har i dag fundet på, at hvis man mangler en idé, eller synes det er svært at finde på, jamen hey, så bygger man bare en kreakrone. Og så tager man den på, og så er der direkte hul ned i fantasien. Skal man bygge en kreakrone, skal man ikke bruge andet end en toiletrulle og noget brun pap. Og så noget af alt det sjove, som vi får i kreakassen. Jeg starter med at sætte min toiletrulle på mit brune pap. Og så tegner jeg en cirkel rundt om, så jeg kan se, stort hullet skal være, og så klipper jeg hullet ud. Og når man har hullet i pappet, jamen så gør man bare lige som man har lyst. Jeg har lyst til, at det skal være en stjerne. Så se, jeg har klippet en stjerne. Og så har jeg forberedt mig lidt. Så jeg har malet min stjerne, og så har jeg lige med små perler på i spidserne. Og jeg har malet min toiletrulle også orange. Og den synes jeg også skal have spidser heroppe i toppen, ligesom en krone. Så det klipper jeg hele vejen rundt. Se, nu kan I se, at det begynder at ligne en rigtig krone. Der er jo mange fine perler med nede i kreakassen, så man kan, hvis man har lyst, sæt en lille limdut på hver af spidserne her på sin krone. Så lim en perle på hver spids. Jeg kan bedst lide, at tingene er lidt skæve, og at man kan se, at man har leget og brugt sin fantasi, når man har bygget. Så er der kommet fine perler på hele vejen rundt. Så skriver jeg lige, så alle kan være sikre på, hvad det er. Se, står det kreakrone der. Og så limer jeg en lille smule lim her i bunden. Sætter det ned over mit fint målede hul. Sådan der. Og til sidst, så har jeg taget noget med det samme garn, som jeg har lavet Ruskum Snusk af. Og så har jeg bundet en perle i hver ende, så det får lidt tyngde. Og så limer jeg hver ende ind i kronen. Der kan det være smart lige at bruge en lille pind eller et stykke pap lige til at presse det ned med, så man ikke brænder sig på det varme lim. Og tadam! Som jeg sagde i starten, hvis man så mangler en god idé, så kan man tage sin kreakrone på, og så kan man jo håbe på, at man har fået hul ned til fantasien. Håber I også fik lavet en fin krone. Vi ses i næste klippeklister-video.